og du siger 3, når du starter, klar? 3. Nå, Andreas, jeg skal prikke dig 3 steder, og du skal huske alle 3 steder og først løfte dem, når jeg har prikket. Ja. Hvis jeg prikker på fingrene, er det fingrene, du løfter? Hvis jeg prikker på tæerne, er det tæerne, ikke benene? Ja? Løft. Nej. Hvad prikker jeg først? Ja. Perfekt. Så prøver vi en anden en. Skal du huske 5? Ja. Kom. Ja. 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 Og hvad så? Flot. Og så skal